Halløj YouTube, så er jeg tilbage. Jens, the owner. Jeg vil lave et shoutout til Brian fra Danmark, for jeg synes, han laver et godt stykke arbejde, og jeg vil godt have, han får flere abonnenter, eller sub, og flere videovisninger. Som I kan se, så har han 8.704 sub, og over 1,5 million videovisninger. Jeg synes, han laver et godt stykke arbejde med både hans videoer, og han er kreativ, han gør meget ud af bare sin spirit build, der jeg kan se, han laver mange, se der, alt det han har lavet, og det er bare én video, og I skal forestille til, han skal også redigere det, og han skal se hele filmen igennem, og se om der er nogle fejl, og jeg synes bare, det er et godt stykke arbejde, han gør. Han er, ja, det synes jeg. Og sub ham endelig, se hans video, like hans video, og skriv endelig en kommentar, det tror jeg, han bliver glad for. Og ja, det var et lille shoutout til ham, fra mig, Jens the owner. Vi ses, YouTube. Halløj.